kunne du forestille dig at være stille i 3 dage? Og med stille mener jeg ikke kun tie stille. Jeg mener helt stille med dig selv. Uden input og stimuli fra telefon, fra mails, computer, bøger, aviser. Bare stille. Det er sådan et retreat, jeg holder her i slutningen af maj. Og hvis du er nysgerrig på, hvad sådan et retreat kan, så lyt med her. Stilhed er blevet en fuldstændig mangelvare i de fleste moderne menneskers liv. Vi propper ind lige så snart der er et øjeblik, hvor vi ellers normalt ville have mulighed for at opleve den i kortere øjeblikke. Og det har faktisk nogle rimelig store konsekvenser. Den største er i virkeligheden, at vi mister kontakten til os selv. Vi når simpelthen ikke at have det der øjeblik, hvor vi lige mærker ind og mærker, hvordan vi har det, og der får mulighed for at træffe de valg, der skal til, for at vi holder os på den sti, vi egentlig gerne vil gå ad her i livet. Når vi mister kontakten til os selv, så mister vi også kontakten til vores nære. Altså den der lidt dybere kontakt. Men vi går også glip af utrolig mange indsigter og går glip af alt det, der egentlig kan opstå. Alt den kreativitet, vi alle sammen besidder, som kan få lov at opstå, når der bliver stille. Vi siger godt nok til vores børn, det er sundt at kede sig. Det skaber et kreativt space, men hvornår keder du dig nogensinde selv? Jo, det kan godt være, at du keder dig med det, du laver, men hvornår er der egentlig bare plads til at sidde og stirre ud af vinduet? Sjældent. Når jeg laver stillhedsretreat, så sidder vi bestemt ikke og stiger ud af vinduet. Der er faktisk et rimelig disciplineret program fra klokken 7 om morgenen til klokken 10 stykker om aftenen. Og programmet har også masser af plads til dig selv, men det er faktisk en lang disciplineret meditation. Og med meditation mener jeg egentlig bare, at det er en vågen opmærksomhed. Så det er ikke bare at sidde og stirre ud af vinduet og have tankemylder herfra og så i 3 dage. Det er faktisk fraværet af tankemylder. Så vi prøver at tømme, skralde væk. Vi prøver at skabe så meget ro, at der bliver klarhed. Og i den der klarhed, der får vi tit øje på nogle ret store indsigter omkring os selv. Så sådan et stillhedsretreat er muligvis også, eller efter min mening, en af de mest rene og rå muligheder for selvindsigt og selvudvikling, hvis du kan lide at arbejde med dig selv. Men det er også sådan en fin mulighed for at opdage, at hvad der egentlig er vigtigt for dig i dit liv. Egentlig at få mærket efter, om du går de skridt, du har lyst til at gå, og om du er det menneske, du har lyst til at være. På sådan et retreat, der er de fleste mennesker ret alene, når de ankommer. Det er uvant ikke at have kontakt til andre mennesker. Men det fine er, at når de går, så har de alle sammen oplevelsen af at høre til. Både til den gruppe, de har været sammen med, men i virkeligheden at høre til verden. Så der opstår den fineste og ret intense fornemmelse af tillid. Tillid til dine egne ressourcer, tillid til, at du kan bevæge dig med det liv, som nu engang bevæger sig. Tillid til, at alt er godt. Så hvis du har lyst, så kom med på mit retreat. Men ellers en invitation til næste gang, at du har et øjeblik, hvor du ikke skal noget. Så lad telefonen blive i lommen. Og
måske bare vende opmærksomheden ind af et øjeblik. Mærk din vejrtrækning. Bare lytte til de lyde, der er der. Uden at det skal noget som helst. Bare giv dig selv lov til at være. Og måske med muligheden for, at noget opstår. Kan du have en god dag. Hej.